Forhandling er en helt central del af rigtig mange møder på mange arbejdspladser. Det er ikke kun, når vi snakker løn eller budgetter, at der forhandles. Det er hver eneste gang, man sætter sig ned for at blive enige om noget, uden at være det i forvejen. Et eksempel kunne være nogle ledere, der skal fordele lokaler til deres medarbejdere. Med meget forskellige ønsker og krav til den aftale, så er det sjældent nok, at man tager runde på runde med synspunkter og håber, at der opstår konsensus. Her skal anderledes konkrete processer til. Start med at få alles krav og ønsker på bordet og undersøge, hvilke interesser der ligger bag. Næste skridt er at brainstorme mulige løsninger. Få så mange idéer og forslag til en aftale på bordet som muligt, og lad være med at bedømme hinandens input på det her tidspunkt. Sidste skridt er at handle aftalen på plads. Ved at bruge ordene hvis så sikrer man en balanceret aftale, hvor parterne får noget og giver noget. Og på intet tidspunkt i forhandlingsprocessen er arbejdsformen argumentation og diskussion, for i den her situation vil man ikke overbevises om noget, man vil have noget.